Gode idéer har vi mange af i Danmark. Det er idéer, der er opstået og udviklet i virksomheder som din. Her er du. Du er leder af produktionen på en mellemstor eller stor virksomhed. Du skal implementere en idé til et nyt produkt, som du gerne vil sætte i produktion. Men opstarten af produktionen på et nyt produkt kræver ofte store investeringer og risici. Derfor tabes idéerne nogle gange på gulvet før lancering. Dette kan medføre store økonomiske tab for din virksomhed. Hos Teknologisk Institut tilbyder vi højteknologisk pilotproduktion inden for komponentfremstilling, fremstilling af biologiske produkter og kemiske processer. Pilotproduktion er vores tilbud til dig om at afprøve fremstilling af produkter uden at investere i produktionsudstyr. Vi hjælper også med automatisering af dit produktionsanlæg ved hjælp af avanceret robotteknologi og med valg af højteknologiske processer, når produktionen skal etableres. Du kan for eksempel afprøve nye smagsvarianter til fødevareprodukter, som et helt nyt morgenmadsprodukt. Eller du kan 3D-printe en ny serie komponenter i metal, som for eksempel et helt nyt brilledesign. Vi kan hjælpe med at dokumentere processer, at bidrage med nye innovative løsninger, at være behjælpelig med forsyningskæden. Pilotproduktion kan give svaret på, om produktet kan produceres i tilfredsstillende kvalitet, samtidig med, at risikoen for fejlinvestering minimeres. Desuden bliver alle processer dokumenteret, og du kan vente med at investere i produktionsudstyr, indtil den første serie er solgt. Efter succesfuld markedsafprøvning kan du med ro i sindet opskalere produktionen og starte egentlig markedsintroduktion. For nu ved du, at dit produkt både kan produceres og sælges.